2 millioner. 2 millioner. 1. 2 millioner. Hvor betaler du Hvad? penge? Jeg er banker, ja. Jeg har fået Men nyt vi job. skal ikke det, vi skal en droppe. Der kan man tjene op til 10 millioner. Det vil jeg gerne. Og især også for folk derude, de gider at like og subscribe, så kan vi få vores egen server, ikke også? Ja. Så det bliver mega fedt. Nå, dropper. Lad os tage den. Så er vi lige sådan en gang. Ja, det er vi sgu. Hvad skal man? Altså, hvis jeg synes, at de her introer, drenge og piger, så skal I bare lige droppe et like og subscribe. Det vil faktisk også hjælpe os med at få lavet vores Minecraft-server. Og hvis I er mods inde på vores Discord-server, og I gerne vil være med i vores projekt med at lave sådan en Minecraft-server, så skal I bare lige skrive til mig, om I vil være moderator. Ja, hvis I gider at være med i en video, så skriver I bare lige... Ja, det gør man også. Og der er ikke links Men, til Discord Freja, bio, der er link i kanalen, okay? Nå, lad os komme ind i dropperen. Yes. Det er det her. Det elsker jeg. Den ser åben til det. Er det der? Bunker. Okay, den har jeg, den her. Ja, evigt. Bøger. Altså, vi kan altså godt tælle. Drenge og piger, like og sub, hvis I kan tælle til 3. Evigt. Der er content længere. Like og sub, hvis I godt kan tælle til 3, okay? Nej, en fejl. Nej, ja. Sindssygt sådan. Det er mega spændende. Jamen! Jeg kom ned. Okay, nu tror jeg, det her det er den sværeste. Ja, det er Det er sådan en sommerfugl. Okay, det var ret nemt faktisk. Tror jeg. Glem hvad jeg sagde med det her, det er nemt. Ikke nemt. Man skal ligesom opbygge momentum igennem sommerfuglene i luften. Hvis det giver mening sådan for jer. Den er ordentligt færdig. Ja! Der er 12 Nu skal fejl. jeg ind i illusionen. Nej! Ej, hvor er den irriterende, den her. Den fucker min hjerte op. Ja, det var. Hvor er det? Hov. Så skal vi bare opret momentum. Ikke nok momentum. Jeg har allerede klaret den der sommerfugl. Jeg har også klaret den der sommerfugl. Den sidste Og oppe. Klaret den på 3. Jeg har ikke noget momentum til den her. Jeg kommer langt. Ved jeg, hvad man skal? Den der sorte en, den er sygt svær. Game over. Game over. Vi klarer alt andet sidste. Jeg prøver lige igen. Bare tryk på den der papir og play igen. Vi kan godt nå sådan 3 games før den her video den slutter. Og bare ved, hvis I gerne vil støtte os helt ekstremt meget, så skal I like og subscribe. Når vi rammer 50 subs, ikke også? Så tænker jeg, så går jeg virkelig... Laver vi en Minecraft-server? Altså, han laver mega mange penge på. Jeg tæller mange penge på, ved du hvad? Altså, det kommer bare til at være sådan en fejringsting. Vi kommer til at holde i sådan 3 måneder, tror jeg, bare Minecraft. Du skal jo bruge penge på det, den skal være online hele tiden. Ja, hvad fanden det her skulle jeg penge til? Noget skulle jeg sige, det har jeg sgu ikke. Jeg skulle ikke rig, det er jeg kraftedeme ikke. Jeg kan ikke have den op hver eneste sekund. Ikke engang tæt på hver eneste dag.
Hvis I tænker på, Hvordan at kan man kalde den der? statene op, så er det kun de dage, hvor der er events. Hvis det ikke er under weekenden. Nå, Jeg tænker, der er weekenden, det er sådan generelt åbningstider. For alle andre udviklere. Det er det jo en illusion. Wow. Det føles helt... Hvorfor er det her en illusion? Det er jo en illusion, altså. Hvordan er den? Nå. Ja. Den er noget. Du er lidt langt i Jeg gang. prøver bare sådan ekstremt. Jeg rammer vandet. Jeg rammer vandet. Hvilket kunne slå mig nok ned. Så jeg kunne ramme sikkert på den første. Ja. Det her er det sådan en, hvor det er en bil eller et eller andet, der er vandet. Hvorfor er bilen ikke noget vand? Der er tusindvis af biler. Men ingen af dem er vand. Jeg kan jo ikke se, hvad der er hvad. Den er sæt med svært eller noget. Den Men er jeg biler. synes også, den her den er sjov. Den er ikke sjov, den er svær. Men den her den er heller ikke så sjov, men på den der måde, men den er sjov på den måde, den som er lavet på. Ja, det er faktisk spændende nok. Jeg rammer aldrig de første. Jeg kan jo ikke se, hvad der er hvad. Like og subscribe, hvis I tror, at det her det er noget shit. Noget bullshit, der skal fixes. Den skifter hele tiden, så sygt irriterende. Nej, jeg var så tæt. Og man skal også passe på et fly. Lidt længere ned. Skip og vadebåd. Skip. Ej, ikke skip. Skibet. Jeg skippede et level. Fordi den mente, jeg var lort. Jeg failede for mange gange. Det er for dårligt. Vi prøver lige igen. Skriv et hjerte inde på Discorden. Og grunden til, at jeg ikke kan kommentere, det er på grund af, at vi gør sådan, så det her det er så på Kids YouTube, og der kan man ikke kommentere, så det er derfor, jeg ikke kan kommentere. Vi bare have en hard igen. Hvad? Vi bare have noget hard. Det her det er jo til små børn. Altså, det her det er jo små børn, der skal finde ud af, at de kan blive tæsket i det her spil. Var det over stregen? Var det over stregen eller ej? At sige det. Nej. Så må jeg hjælpe mig lige. Var det der over stregen? Nej, det synes jeg ikke. Det var ikke over stregen. Jeg har min chili mouse, hva'? Chili mouse. Chill mouse. Ja. Jeg kalder dig altid for chili mouse. Fordi du Der spiser kan- altid så meget chili på grund. Og det er derfor, du altid har så dårlig mave. Ikke? Så er vi ikke enige? Den her kan godt til lang tid. De der Rubik's Cubes. What the Sigma? Oh shit. De der Rubik's Cubes, bare min værste mareridt, okay? Er Rubik's Cubes din værste mareridt? Jamen det er på grund af det her level her, ikke også? Det er bare Rubik's Cubes-agtigt. Ikke Rubik's Cubes. Okay, easy klar. Klarer du easy Rubik's Cubes level? Jeg har ikke været til Rubik's Cubes level. Jamen det betyder jo, at du er dårlig jo. Skip. Ja, en mere klar. Ikke så svært det her. Okay, den her, den forvirrer. Det er helt sådan. Nej, den her, den er irriterende. Jeg klarede den.
Den var klar. Ej! Jeg klarede alle maps. Jeg klarede Bird's Cage. Jeg klarede den sidste. Det er bare den mega sejeste her, man. Jeg var sådan mega sej. Jeg skal gerne næste mig på den. Jeg blev lige resten. Jeg var sådan mega sej. Jeg var sådan en lille så. Ej, slå bliver jeg. Altså, du skal heller ikke lige være alt for meget. Jeg ved faktisk ikke, om jeg er i en lobby alene. Man. Jeg klarede den ikke. Bomber ikke så meget der. Og alle sammen. Det var altså den her video. Så vi ses i næste video. Hej hej.